Liasan går over til Simsir. God aflevering. Godt sideskift. To mænd over ham. Blagojevic. Det er rigtig smart, det her. Simsir. Stadig Simsir. Så er der straffespark til FC Midtjylland. Madsen mod Katic. Og Nicolas Madsen, han klasker den stensikkert over i det lange hjørne og bringer FC Midtjylland på kvartfinalekurs. Hele sat i scene af Ardal Simsir. Knæ. Og det kan Oliver Sørensen udnytte. Oliver Sørensen bringer FC Midtjylland på 2-0 og endnu tættere på deres anden kvartfinale på 2 år. Opløsningstilstanden på kanten offsides. Den er der ikke, synes jeg. Og så, som fortalt, helt basale ting, som at stå tidligt op og tage til Biograd. Oliver Sørensen lukker og slukker. Fuldstændig ligegyldigt, hvordan det var at rejse til Biograd. Så kan ham her altså score mål. Det er elendigt af Røde Stjerne. De står nede i egen zone, og så bliver de overrumplet, og den der må sælge sig. Kigger på klokken og pifter i fløjten. FC Midtjylland, de er videre til kvartfinalen for andet år i træk. High fives på trænerbænken, skuffede miner på den modsatte bænk, og det kan man.